Jeg vil derop. Det vil jeg fandme ikke. Det er jo selvmord. Vi dør. Jeg vil ikke derop. Jeg vil ikke derop. Så hold da kæft, tøs. Jeg vil ikke derop. Lad os vende om! Lad os vende om, kammerater! Gå ikke derop! Gå ikke derop som frivillige for! Det er slagte væk, det bliver vores død! Vi gør det ikke! Ind på gældet! Ind på gældet! Det er selvmord! Ind på gældet! Det er meningsløst! Vi gør det ikke! Vi gør det ikke! Er der sammen, mennesker? Vi gør det ikke! Vi tager dig sammen! Er der mad? Jeg vil op.